Jeg hedder Carsten Breum, og jeg er psykoterapeut og billedkunstner. Jeg er på Tuba Sommerhøjskole, hvor jeg afholder 2 maleworkshops i skabende kunstterapi. Det er 9. gang, at jeg er med, og jeg får hjælp af Mette Møller, der er psykoterapeut. Der er 14 unge med på hver workshop, som varer i 3 dage. Først tegner vi 8-taller i luften. Så går vi i gang. Kun med sort. Du må ikke se på det, du maler. Blindmaling. Kort efter beder jeg dig om at rykke en plads og male videre på sidemandens maleri. Nu med farver. Det ser også lidt Picasso. Du får 3 grundfarver og hvid, og nu må du gerne se på det, du maler. Efter 5 minutter beder jeg dig om igen at rykke en plads og arbejde videre på endnu et maleri. Til sidst kommer du tilbage til dit eget maleri. Processen med blindmaling, og det at 2 andre har malet på dit maleri, giver dig mulighed for at slippe kontrollen og arbejde mere frit. Til dem, der er færdige med det første maleri, præsenterer jeg nu 2 mulige temaer for det næste maleri. Styrke eller stilhed. Eller et eller andet. Helt opøvet, og så render hele vejen ned. Okay, så sådan helt op fra op. Deroppe fra jeg, og så hele vejen ned. Det håber jeg kan nice. Og man kan bruge sit dankort, hvis man ikke. Her på dag 1 demonstrerer jeg også forskellige maleteknikker, svampe og spartler. Der er inde bagved, ikke? Og hvis man så er til det helt store festfyrkeri, så kan man bruge den her, ikke? Ja, De er meget vigtige for processen. det var sådan set det. Sejt. Lækkert. Brug af det, det er skide sjovt. Og du går over på landet nu. Jamen, jeg har en idé, som jeg skal se om fungerer. Ja. Ja. Så jeg skal nå det her og inden frokostpausen, så det er tørt til, når jeg kommer tilbage. Det er tørt, når det er op. Vi skaber et præstationsfrit rum, hvor de unge kan føle sig trygge og tillidsfulde til at åbne sanserne og eksperimentere. De store formater gør det muligt at give sig hen til en meget fysisk proces. Når vi slipper tankerne og overgiver os til legen, skaber vi plads til forandring. Vi afslutter de 2 workshops med en fælles udstilling, hvor de, der ønsker det, kan udstille et maleri og måske sige noget om det. Det er virkelig godt, hvad stillhed var for mig. Det er for mig. Og så vil jeg kun bruge en spartel. Så det hele det er spartel masse, hvor jeg selv Og det blev så til en, som jeg vil kalde en dæmonisk dør ind til et anden dimension, så det er så meget, jeg nåede i min styrkerejse, er, at den er der ikke rigtig nu, men på vej i hvert fald. Efter workshoppen pakker vi sammen, og de fleste af de unge tager et maleri med hjem.